Temaet for det politiske arbejde her i Folketinget frem mod sommeren, det er jo i høj grad i øvrigt, hvordan kan vi skabe vækst, jobs og velstand til danskerne. Og derfor synes jeg, det er lidt underligt, at statsministeren i dag virker sådan lidt stridsløsten omkring de sager. Altså statsministeren er jo chef for en mindretalsregering, der rundt i købet på det seneste er blevet endnu mere mindretalsregering end før. Og så burde man jo ikke være så stridsløsten. Så skulle man jo i virkeligheden række hånden frem til et samarbejde om de her temaer. Når vi for eksempel har været optaget fra det konservative Folkepartis side af, at nu er der en produktivitetskommission, der er kommet med en rapport, der siger, at det kunne nok betale sig at lave noget mere udbud. Og vi har udtalt os positivt i forhold til det i pressen. Så hører jeg nu fra statsministeren, at det skulle være en religion for os at privatisere. Nej, det har aldrig været en konservativ religion. Vores ønske er bare at få en offentlig sektor, der udnytter ressourcerne så godt som muligt. Og kan vi konkurrenceudsætte, så vi kan teste, om private kan gøre det bedre og billigere, så skal vi da gøre det. Vi får også at vide af statsministeren i dag, at når vi henvender os til energiministeren, fordi forudsætningerne for energiforliget har ændret sig, så det bliver meget dyrere for virksomhederne og borgerne, end vi havde regnet med, så får vi at vide, at vi løber fra aftaler. Vi har skiftet holdning. Det Konservative Folkeparti står fast på de klimapolitiske målsætninger, som vi har. Vi har jo lige været blevet enige om en klimalov, men der siger vi jo netop også i den klimalov, at vi skal overholde det, at konkurrenceevne og arbejdspladser skal fastholdes i Danmark som en forudsætning for at nå klimamålene. Så jeg vil gerne spørge generelt, er statsministeren ikke med på, at vi bredt set må se på afgifter i det her samfund, fordi de et eller andet sted er en belastning for konkurrenceevne og arbejdspladser? Statsministeren. Jeg synes, det er helt fair, at man gerne vil kigge på nogle af de diskussioner, der har været i forhold til PSO'en. Jeg synes, det er fuldstændig fair. Det, jeg synes, er besynderligt, og det er ikke det, som hr. Lars Barfod gør nu, det er, hvis man som Venstre går ind og siger, vi vil gerne ændre på det, hele den aftale, som vi med åbne øjne sad i et forhandlingslokal og var enige om for ganske kort tid siden. Det er det, der generer mig, og derfor vil jeg gerne kvittere meget positivt for, at hr. Lars Barfod så tydeligt siger, at man ikke løber fra de aftaler, man har lavet for klima- og energipolitikken. Og bare gør opmærksom på, at det er lodret modsat af det, som man må forstå, at hr. Lars Løkke Rasmussen er i gang med. Og det, jeg er optaget af på det her område, det er jo, at vi har lavet brede aftaler. Vi skal overholde de brede aftaler, og så skal man selvfølgelig i forligskredsen kunne diskutere de udfordringer, der opstår undervejs. Det gør vi gerne. Jeg tror ikke, det er det rigtige sted, at de står og diskuterer tal eller forudsætninger for de her beregninger. Det synes jeg jo netop, man skal gøre, når man sidder ved et bord, hvor man kan snakke med hinanden mere direkte. Jamen, det er jo også for at drøfte den situation, der er opstået, at vi har henvendt os til energiministeren, fordi det kan blive en belastning for arbejdspladser og konkurrenceevne, hvis virksomhedens omkostninger stiger mere, end vi havde regnet med. Men helt generelt, så mener vi jo også i det konservative Folkeparti, at når vi nu skal se at diskutere konkurrenceevne, vækst, så bliver vi også nødt til at se på, at vi har det højeste skattetryk i verden i Danmark. Og så vil jeg godt, at statsministeren i øjeblik siger, at de konservative tænker aldrig på andet end skatter. Men det kan ikke være anderledes, end når vi skal diskutere vækst i vores virksomheder, så er det de offentligt pålagte skatter og afgifter, som er meget afgørende for deres konkurrenceevne. Og man overser tit det med afgifterne. Altså, vi har nok de højeste afgifter i Danmark i hele verden. Og de udgør faktisk over 30% af det samlede proveny. Og derfor er det, jeg spørger, når vi nu har betydeligt højere afgifter i Danmark generelt, ikke bare på energiområdet, men også fødevareafgifter, vil det så ikke være et godt tema at tage fat på under de vækstforhandlinger, som vi skal have her i foråret, at nedsætte afgiftstrykket i Danmark? Vi har jo tidligere diskuteret afgifter også med konservativet, og også ændret nogle af de afgifter, som blandt andet VK-regeringen fik indført, og det er vi meget tilfredse med, for selvfølgelig skal man kigge på afgiftsstrukturen. Problemet er jo altid, hvis man skal sænke en skat, så skal man finansiere det. Og man skal finde finansieringen et eller andet sted. Og der har konservative valgt den finansiering, at man er parat til at skære i den offentlige sektor, for at så kunne finansiere nogle skattelettelser. Det er det konservative synspunkt. Det er ikke regeringens synspunkt. Vi ønsker ikke at skære i den offentlige sektor. Vi ønsker at effektivisere og blive bedre og få mere ud af skattekronerne. Men dybest set ønsker vi jo faktisk år for år at bruge flere penge i den offentlige sektor.
Og det vil sige, at hvis man er parat til bare at skære i den offentlige sektor, så kan der sikkert godt blive råd til nogle skattelettelser, nok ikke helt den størrelsesorden, som Konservative Folkeparti nogle gange foreslår. Men vi er ikke parate til år for år at fyre og skære i den offentlige sektor. Og jeg synes, det vil klæde Konservative Folkeparti og Venstre for den sags skyld, at forklare, hvor er det, man skal skære? Hvem er det, der ikke længere skal være i den offentlige sektor, som skal betale for de skattelettelser, som man er så optaget af? Ja, det vi har foreslået, det er sådan set ikke at skære, det er bare at fastholde det offentlige forbrug på det, det er i øjeblikket reguleret for pris- og lønstigninger. Og på den måde få plads i den samlede økonomi til at sænke skatter og afgifter. Og det med afgifterne er altså vigtigt. Det er jo ikke kun et spørgsmål om, det er omkostninger. Det er også et spørgsmål om, at det skaber en masse bureaukrati. Vi har efterhånden udviklet i Danmark nogle afgifter, blandt andet på fødevareområdet, der er så bureaukratiske i deres indretning, at det dræner ressourcerne både i den offentlige sektor, hvor man skal administrere det, og i virksomhederne. Altså bare for at tage et eksempel, så er der afgift på mandler med skal, men hvis skallen bliver taget af, så er afgiften endnu større. Og hvis mandler de er uden skal og hakket, så er der en afgift på 33 kroner, og pistagenødder med skal, det er uden afgift, men hvis en pistagenød er uden skal, så er der en afgift på 18 kroner. Og sådan kan man tage det ene område efter det andet af nødder og flødeboller og alt muligt andet, hvor det er dybt, dybt komplicerede vurderinger, virksomhederne skal stå i hver eneste dag for at finde ud af det. Kunne vi ikke tage at afbyråkratisere og sænke afgifter i Danmark, så vi får mindre grænsehandel, mindre bureaukrati og stærkere konkurrenceevne for vores virksomheder?